Hvis jeg lod mig påvirke af et fuck dig eller en møgzon, så ville jeg ikke kunne være i det her fag. Man skal ikke lade sig snyde af de små arme. Selvom man er kvinde, så kan man godt sætte sig i respekt. Jeg hedder Mia, jeg er 21 år gammel, og jeg er i gang med at uddanne mig som fængselsbetjent. Jeg arbejder i Nyborg Statsfængsel. Vi har både voldtægtsforbrydere, vi har mordere, vi har nogen, der sidder inden for almindelig kriminalitet. Tyveri, det hele. Min familie, de var skeptiske over, at jeg skulle vælge at være fængselsbetjent. De spurgte, om det nu var det rigtige for mig, og om jeg kunne klare det psykisk, om jeg havde musklerne til det. Jeg synes selv, jeg har musklerne til det. Og ellers kan man gøre meget ved at snakke. Det kan være en fordel at være en kvinde. Vi kan berolige på en anden måde. Snak er bedre end magt. Og jeg har redskaber, der kan hjælpe mig, hvis jeg ikke selv kan. Jeg har prøvet at stå klar en gang med en peberspray, men jeg har aldrig anvendt nogen magtanvendelse. Når jeg kommer i min første magtanvendelse, vil jeg gå mig på til at starte med, men jeg tror også, jeg vil kunne komme over det. Jeg tænker ikke personligt over, at det er nogle af de hårdeste indsatte, vi har. Hvis jeg var bange for at komme på arbejde, så var jeg det forkerte sted. Jeg vinder respekt ved at komme til dem som et menneske og ikke som en betjent. Det er ikke noget problem, at bare fordi jeg er lille, at jeg ikke kan være fængselsbetjent.